Assistance til letparkeringssystemet hjælper dig under parkeringsmanøvre. Denne funktion aktiveres via knappen på midterkonsollen. Det indbyggede advarselslys i kontakten tændes, og multifunktionsskærmbilledet vises. Systemet kan udføre fire typer manøvre. Parallelparkering af køretøjet, vinkelret parkering af køretøjet, vinklet parkering af køretøjet, foretage udkørsel fra en parallelbås. Vælg den ønskede parkeringstype i menuen vinkelret, parallel eller vinklet og bekræft derefter manøvren. Betjen blinklyset til den ønskede side. Når køretøjets hastighed er mindre end ca. 30 km i timen, registrerer og identificerer systemets ultralydssensorer de ledige parkeringspladser. Når en plads registreres, vises den på multifunktionsskærmen, hvor den identificeres med bogstavet P, indtil meddelelsen stop vises efterfulgt af et lydsignal. Manøvren overføres derefter til køretøjet, og der kræves ingen håndtering af rattet af føreren. Føreren skal dog skifte gear, styre bremsen og speederen, og følge de instruktioner, der vises på multifunktionsskærmen. Føreren assisteres også af den klassiske parkeringsafstandskontrol. Når manøvren er slut, slukkes advarselslyset P på instrumentpanelet. Der lyder et akustisk signal, og meddelelsen "manøvre afsluttet" vises.